journalistik foregår ved, at den er meget varieret. Man laver aldrig rigtig det samme. Vi har mange sådan, forskellige forløb. Vi har haft nyhedsforløb, hvor vi har lært at skrive nyheder, og så man kommer meget ud af huset, man får lov til at lave en masse lokalhistorier, og der er også mulighed for at tage til de større byer. Der er meget sådan frie rammer i forhold til, hvad man har lyst til at lave. Så har vi reportageforløb, og vi har et forløb, hvor man lærer at skrive portrætter, og vi kommer ligesom rundt om alle de her forskellige genrer inden for journalistikken. Så har vi de forskellige samarbejdspartnere. Vi arbejder med Politiken, med P4. Vi har lige været i Jordan, for ikke så frygtelig lang tid siden, der arbejder vi med Dignity. Så det er super spændende at komme ud i den virkelige verden. Jeg synes, man skal vælge journalistiklinjen, fordi at man bliver en del af en gruppe mennesker, som alle sammen er rigtig interesseret i at lære en hel masse nyt om mennesker, om hvordan det er at skrive, og der er enormt frie rammer i forhold til, hvad for nogle ting inden for journalistik, man har lyst til at beskæftige sig med. Og så får man en lærer, der også bare er helt klar på alle ens idéer, og man får lov til at udvikle dem. Altså, du bliver journalist, når du går på Valkilde Højskole. Du har om morgenen, der møder vi ind, så taler vi om sådan de aktuelle historier og så videre. Du vender dig til at ligesom være på en redaktion på en eller anden måde. Så efter en 2, 3, 4 måneder, så føler du dig som journalist. Jeg kan kun anbefale folk at tage på Valkilde Højskole. For mig der gjorde det, at jeg kom ind både i Odense og i Aarhus. Og for eksempel i optagelsesprøven i Aarhus, der kunne jeg virkelig bruge noget af det, vi har lært her på højskolen. 2 uger før prøven i Aarhus, der skrev jeg faktisk noget, som jeg kunne bruge næsten 1 til 1 i prøven. Så det var en kæmpe stor hjælp. Der er selvfølgelig meget fokus på optagelsesprøverne, og det er også meget nemt at se, at der er helt vildt mange, der kommer ind, men det er også vigtigt at huske på, at der er også helt vildt mange muligheder for at lære noget om at blive journalist, eller bare prøve journalistik af, eller få lov til at skrive, selv hvis det ikke er møntet på optagelsesprøverne. Altså man lærer virkelig sådan, hvordan det er at bo i sådan et kæmpe fællesskab, og man lukker sig jo helt ind i sådan en lille boble med alle de andre i et halvt år, og så laver man jo alting sammen. Altså man spiser sammen, og man bor sammen, og man fester sammen, fester meget sammen. Og altså, det er bare helt den der stemning, der ligesom er ved at gå på højskole, kan man bare ikke beskrive, før man ligesom selv har prøvet det. Og det kommer jeg i hvert fald til at savne rigtig meget.